Hej og velkommen til min YouTube-kanal. I dag er det den 16. december, og jeg har allerede åbnet låge nummer 16. Og der fik jeg denne flotte klimmerkort, som er en Lapras, og det er også en stjernekort, det kan man se nede i hjørnet. Så den er jeg rigtig, rigtig glad for. Og så vil jeg lige sige derude, hvis I gerne vil have flere af de her slags videoer, så må I gerne gå ind og like mig ind på min YouTube-kanal, og I må også gerne gå ind og abonnere mig. Og så ses vi i næste video, og vi ses i morgen. Hej hej!